Så er vi klar til afgang fra ankerpladsen. I dag det bliver en meget, meget kort tur. Vi har 3 sømil ind til Kolding, Lystbåd Havn. Og der bliver vi liggende et par dage. Vi har brug for, vi har absurd meget brug for at komme i bad. Vi skal have vasket tøj, vi skal have provianteret. Og så tror jeg også, vi skal en tur op i byen og have shoppet lidt. Klaas har snakket om, at han gerne vil kigge på et lille PlayStation-spil. Og jeg vil gerne kigge på nogle nye sko. Og så er der jo også en bådbutik. Og jeg kan ikke gå forbi en bådbutik, uden jeg lige skal ind og kigge lidt. Og der er også der er nogle små ting, jeg skal have købt. Men man kan jo altid kigge lidt mere. Det glæder jeg mig til. I dag er det søndag, så det bliver jo ikke i dag, vi rigtig kommer på shoppetur. Men så kan vi jo få vasket det her tøj og få vasket os selv. Jeg satser på, at jeg skal på mit softboard en tur op igennem Kolding Å, og så se, hvordan det ser ud. Og så i bund og grund bare slappe af, nyde, vi har uanede mængder af strøm og vand. For os handler det ikke om at opleve verden, men om at opleve den verden, vi lever i. For selvom vejret godt kan være omskifteligt, står oplevelserne i kø, så snart du har sluppet fortøjningerne. Det her er På tur med Klan. Vi bliver taget imod af Kolding i, jeg tror vi rammer ind i en by, for der kommer godt nok nogle hissige vindpust. Det er jo ikke noget vindinstrument, men altså ja, vi er i hvert fald et godt stykke op over 15 meter i sekundet. Altså både den krænger faktisk over bare for rækken. Og det er ikke fordi at vinden den kommer fra siden af, men vinden den kommer faktisk næsten skråt forfra. Så der er noget drøn på. Jeg håber, der er lidt mere læ inde i havnen, når vi skal lægge til. Ellers kan det godt blive en sjov fornøjelse. Men vi kommer fremad, og det er faktisk lige før jeg synes, det er lidt smule koldt, fordi det blæser så meget. Men det ser godt ud. Så er det anden dag, vi er i Kolding, og vi er på vej. Ja, vi er faktisk på vej over til en bådudstyrsforretning. Hvis der er en bådudstyrsforretning... Nej, jeg vil sige det sådan her. Der er en regel, og det er, hvis der er en bådudstyrsforretning, så skal man besøge en bådudstyrsforretning. Så selvfølgelig skal vi derover, og så har jeg jo fundet nogle små ting, vi kan købe. Så det er jo faktisk et legitimt, et ærne. Stille og rolig morgen. Sasha har sovet lidt længe, og jeg fik lov til at tage lidt tidligere sted, og så tog jeg mit softboard en tur op ad Kolding Å. En super fed tur. Jeg var faktisk overrasket over, hvor langt man egentlig kunne komme op. Jeg nåede halvvejs på en time. Så det var faktisk en rigtig god start på dagen. Vejret? Det er lidt grumset. Der er lidt drypperi, men det er jo tid at leve med. Altså, det er så lidt, at man ikke gider tage regntøj på. Så nu skal vi ud og se Kolding. Nu er jeg færdig med at lave alt det arbejde, jeg lavede i går.
Grunden til at arbejde i går, det var simpelthen, at i går, der var det bare at vaske tøj og få det hængt op og få lavet aftensmad, for jeg lavede pandekager nu, når det var sådan et vejr, for det var rigtig pandekagevejr ombord på båden. Så det var det, vi lavede i går. Når man nu er i en by, hvor der er 2 havne, altså en nord- og en sydhavn, jamen så fordi vi ligger i Sydhavnen, så kan vi jo ikke lade være med at cykle over til Nordhavnen. Og så kommer vi herover og ser Nordhavnen, og jeg vil godt indrømme, at i vores bådstørrelse på de 37 fod, der er lidt mere plads at lege på herover i Nordhavnen, end der er i Sydhavnen. Vi har bare været ekstremt heldige, at vi ankom, og så var der nogle af dem, der lå der med deres motorbåd, der var så søde at sige, at dem, der ligger på nabopladsen, der er rød, de er så taget afsted på langfart. Så derfor fandt vi en god plads over i Sydhavnen. Men hvis I nu er en 4-5 både, der gerne vil tage ud i omkring de der 35-40 fods både, så vil det nok være en fordel at tage over i Nordhavnen. Der er lidt mere plads at lege på. Så er vi i downtown Kolding. Vi var selvfølgelig en tur ud forbi Marinecentret og får købt noget af det, som vi står og mangler på båden. Vi er lige cyklet ind til byen, men vi har lovet Klaas i dag, at han får lov til at få en tur ud i Elgiganten. Vi har været i Kolding før bymidten, og som I kan se bag ved mig her, der er en af de få huse tilbage af original stil fra byen. Ellers så er den altså bygget op meget senere. Så det er lige en cykel rundt i gågaden, for det må man her i Kolding. Så cykler vi ned efter Klaas, så han nok også stået op. Og så tager vi en tur ud forbi en Elgigant til Sønneke, og så har vi lige en shoppedag. Så det er, hvad det bliver til i Kolding. Så fik vi klaret bådens morgentoilette. Det er altså lidt nemmere at gøre, hvis pumpen den ligger, et let tilgængeligt sted. Og det gør den her i Kolding. Der er en lille platform, man kan sejle hen på. Hvad tog det? Det tog 5 minutter. Så havde vi tømt tanken, og nu er vi klar til at sejle igen. Så det var faktisk ikke så dumt. Vi er vågnet op til en helt perfekt sommermorgen herinde i Kolding Marina Syd. Solen skinner. Ikke ret meget vind. Det er faktisk okay varmt, uden at være fuldstændig voldsomt. Så nu er vi klar til at sejle. Vi skal lige ud af havnen her, og så hejser vi sejlene, og så har vi vinden med os. Så sejler vi til Fredericia forhåbentlig. Planen er at sejle ind i Fredericia Gammelhavn, som er en lille havn med få pladser. Men det er den eneste havn, vi egentlig gider sejle ind i Fredericia. Hvis der ikke er plads derinde, så sejler vi videre. Jeg satser op på, at der er plads, for vi kommer sådan ret tidligt. Så. Det var det. Det var, hvad vi havde at opleve i Kolding. Det var ikke super meget, fordi Kolding er en by, vi har været i flere gange med hele min dejlige jyske svigerfamilie. Men hvis man kommer og har ikke været her før, Koldinghus, åen omkring byen, selve søen, der er deroppe med kærlighedsstien omkring, gågaderne er hyggelige. Trapholt ligger her nordude for byen ved faktisk selve Kolding Fjord. Der er smukt inde i byen. Tag dig ind for at lige proviantere. Tag ud og så ligge på nogle af alle de ankerpladser, som der er herude i fjorden, helt ud til Skærbæk. Der er umådeligt smukt her. Altså, jeg kan godt forstå dem, som der har deres båd i Kolding, Fredericia, Skærbæk og Middelfart, de forskellige havne i Middelfart også. Det er sådan et smukt sted. Der er så meget dyreliv, og der er så mange smukke steder at ligge. Det er helt fantastisk. Så jeg kan godt være en jaloux på dem, som har deres båd liggende her fast. Lillebæltsområdet er jo et ret fantastisk område at sejle rundt i. Fyldt med små fjorde, man kan sejle ind i. Masser af ankerbugter og faktisk også ret interessante byer, man kan tage ind til. Så uanset vejrretning eller hvor meget det indblæser, så er det et forholdsvis trygt sted at sejle. Perfekt sted, hvis det er nogle dage, hvor det blæser meget. For selvom
det blæser meget, så har du stadigvæk mulighed for lige at rykke en lille bitte smule hen til næste havn. Eller næste ankerbugt, hvis det er det, man vil. Vi har jo haft medstrøm ud af Kolding Fjord, og nu er vi ramt ud i Lillebælt, her hvor det også er dybt, samtidig med at vi kommer ind i kurven. Og man kan simpelthen se på bølgerne, at vi har jo haft medvindsbølger, og nu kommer strøm imod os, og vi kan også se på hastigheden, at vi er faldet gevaldigt i strøm. Og man kan bare se her, der står bølgerne faktisk og kører mod hinanden i overfladen. Så jeg vil ikke sige, at jeg frygter det, men jeg tror, vi har en kraftig modstrøm, fordi vi har faldet 2 knob. Ved lige at ramme her, hvor man kan se, at de bare spidser imod hinanden. Fredericia Gammelhavn er ikke ukendt for os, sagt på den måde, at da jeg alligevel arbejdsmæssigt skulle herover til byen, jamen så brugte jeg en aften på lige at cykle rundt for at se, hvilke havne i Fredericia, der ville være fedest at ligge i, når jeg nu vidste, at vi skulle hen i sommerferien. Og Gammelhavn overraskede mig, og jeg tænkte, der skal vi ind og prøve at ligge, også selvom den er ret ny. Så nu vil jeg ankomme ind i byhavnen. Vi skal lige over torvet, der ligger her ved havnen, og så er du faktisk allerede oppe på en af gågaderne. Og hvorfor hedder det Fredericia Gammelhavn, når den er ny? Jo, det skyldes originalt, så var det her jo havnen, men lystbådemarinen, den ligger simpelthen på den anden side af alt industrihavnen. Og det vil sige, at den ligger altså godt og vel 2,5 kilometer i den retning sølinjesmæssigt også. Og så har de valgt, for de har nemlig gjort det smarte, det som Svendborg gjorde for 20 års tid siden, det som man også har gjort i Køge, det man også har gjort her, ligge en havn helt inde i byen, så også lystsejlere, der tager på ferie rundt om i Danmark, vi kan komme ind, hvor vi ligger lige op til byen, så vi ikke er tvunget til måske at finde en bus eller finde nogle cykler frem for overhovedet at cykle ind i byen. Det her byer, det er lige præcis det, I skal have. I skal finde den gamle havn, hvis I alligevel ligger ned til vand. Find ud af, om der overhovedet ligger nogen dernede, eller om det er ved at dø hen. Skynd jer at få lavet om til noget lystbådehavn. Vand, strøm, en lille bygning til et toilet og badforhold. Og så kører I bare med turister, sådan som os. Mere skal der ikke til. Og så lige en lille hemmelighed. Hvis I faktisk overvejer at lave en byhavn, så er der altså penge lige nede i jeres små butikker, der ligger inde i byen. For vi bruger penge, når vi ligger i havnen. Så få nu bygge sådan en havn her, og så for de butikker, der har valgt at blive inde i bymidten, jamen så får de altså også penge for os turister, der kommer sejlende. Nu bliver det ren og skær noget historie, og ikke så meget shoppe og alt muligt andet. Vi står ved den tapre landsoldat, altså efter 3-årskrigen, hvor der blev lavet den her ukendte soldat for første gang i verdenshistorien. Når man står ved den, jamen så står man allerede ved Fredericia Vold. Og Fredericia Vold, det er altså en gåtur værd. Det er ikke fordi, jeg vil tage hele historien, fordi der findes en rigtig god podcastserie, der hedder Fredericia By og Fæstning. Så gå ind og find den hos din yndlingspodcast, og så hør den. Det er en af de lokale historikere, der bruger en hel masse afsnit på at fortælle om selve byens historie og om selve fæstningen, der er her omkring byen. Det er absolut værd at lytte til. Vi har bare valgt at gå op på en bastion og filme det, men på hver evig eneste bastion, der er nogle nye ting, som man kan se og opleve. Det er absolut gåturen værd rundt og se. Der er altså Danmarks historie fra dengang, hvor vi vandt 3-årskrigen. Så tag turen rundt på bastionen, gå ned og opleve byen med alle de forskellige kirker. Der er så meget historie i den her by.
I næste uge er på tur med Klan. Vi opdager, at vi har været alt for tæt på at smide masten. Se med og se, hvordan vi klarede den.